Og hvor mange materialer har jeg brugt til bogen? Specifikt til tegningen her på side 8. Og her har vi blyant. Skitser jeg løst og let, så det ikke bliver for voldsomt og gennemtrængende. Anden ting er akvarel og pensel. Så. Og det bliver de større detaljer først. Større og flade. Så venter jeg på noget tørre, hvis det ikke skal flyde sammen. Og hvis det skal flyde sammen, så gør jeg det vådt i vådt. Som her på stolen. Så flyder det ud i den anden. Og så er jeg nået til kontur. Der tager jeg en farve, der minder om den farve, jeg laver kontur på. Kontur, det er de linjer, der ligesom går ud i kanten af ting. Det er ikke alle steder nødvendigt, men nogle steder er det. Så tager jeg en farve, der minder om, men er noget mørkere, når jeg gør det med pensel. Sådan her. Og der skal man bruge en tynd, fin pensel. Og på den her tegning, der gør jeg det med akvarel. Jeg kan også sagtens finde på at gøre det med pen, sort eller brun. Nogle gange bare med blyant. Så der er ikke en rigtig måde at gøre det på. Pen til allermindste detaljer som pupillerne. Hvis jeg havde brugt akvarel til det her, så ville det ligesom blande sig med det akvarel, der allerede var. Men sådan nogle tusser her med maling i, Posca eller Molotov eller det forskellige mærker, det er faktisk akrylmaling, som er noget helt andet, og det lægger så ovenpå. Sidste materiale, det er bare blyantsfarver. Det kan man gøre, hvis man vil have noget struktur. Det skiller sig lidt ud. Jeg bruger dem tit til kinder. Det er ligesom bare noget, jeg gør. Det er jo ikke alle, der har lyst til at bruge det sådan. Jeg bruger det til skygger. Hvis det skal have en lidt anden fornemmelse end det, som ellers er på billedet. For at skabe lidt kontrast og lidt dybde, for at det ikke bliver for kedeligt. Det var det. Så det var de 5 materialer ud over papiret. Blyant, akvarel med forskellige størrelse pensler, som jeg bruger langt til det meste. Sort pen til de allermindste detaljer. Posca-tusser, hvis der er noget, der skal poppe ud af tegningen. Og lidt farveblyanter til at skabe noget struktur, skygger osv. Og så har vi nogenlunde samme stemning som i tegningen på side 8.